På Aarhus Universitet er det vores mål at udvikle samfundet. Det gør vi frem for alt ved at dele den viden, vi skaber. Og når den viden får liv i samfundet, så lever vi også som universitet. Derfor uddeler vi hvert år ved årsfesten en pædagogisk hæderspris og en forskningsformidlingspris. Det gør vi for at hylde to af de medarbejdere, som i kraft af en helt exceptionel indsats er med til at forstærke Aarhus Universitets bidrag til samfundet, og som på den måde er med til at gøre Aarhus Universitet mere levende. Og nu vil jeg bede Tove Hedegaard Jørgensen om at træde frem. Kære Tove, retskrivningsordbogen påstår hårdnakket, at ordet evolution ikke findes som verbum. Men det skal man selvfølgelig ikke lade sig holde tilbage af, og det har du heller ikke gjort. På Science og Technology nøjes du nemlig ikke med at undervise i evolution. Du er også med til at evolutionere undervisningen. Dine studerende beskriver dig som dedikeret, opfindsom og ambitiøs. Og dine kolleger er imponeret over din måde at formidle selv de mest komplekse ting på en forståelig måde. Dit faglige og personlige engagement skinner tydeligt igennem i alt, hvad du foretager dig. Og ved University of East Anglia var de så imponeret af dig, at de både har udnævnt dig til honorary lecturer og gjort dig til fellow ved deres Higher Education Academy. På Aarhus Universitet så har vi også vist vores begejstring ved at indsætte dig ikke i bare én, men i to stillinger. Udover at være lektor ved Institut for Bioscience, så er du nemlig også tilknyttet Science og Technology Learning Lab. Her har du blandt andet fokus på, hvordan man kan få endnu mere ud af vejledning som undervisningsform, og du har arbejdet med for eksempel gruppevejledning og målrettet vejledning af skriveprocesser. Og flere af de teknikker er udbredt til resten af fakultetet. Til stor gavn for vejlederne, men til endnu større gavn for studerende og PhD-studerende. Jeg kan ikke love dig, at vi får evolutioneret retskrivningsordbogen lige nu, men her og nu er det en stor fornøjelse at overrække dig Aarhus Universitets Jubilæumsfonds pædagogiske hæderspris. Og så vil jeg give ordet til vores rektor, Brian Bæk Nielsen, der vil overrække formidlingsprisen. Ja. Jeg vil bede professor Lotte Bøgh Andersen om at træde frem. Kære Lotte, hvis man som leder har brug for inspiration, så er der rigtig mange gode råd at hente derude. En af Googles grundlæggere, Larry Page, har for eksempel sagt, mit job som leder, det er at sikre, at alle i virksomheden har gode muligheder, og at de føler, de yder et vigtigt bidrag. Margaret Thatcher, derimod, havde en lidt anden ledelsestilgang. Jeg går ikke op i, hvor meget mine minister taler, så længe de bare gør, som jeg siger. Man kan måske godt tvivle på, om medarbejderne eller for den sags skyld lederen nødvendigvis bliver klogere af den sidstnævnte tilgang. Men heldigvis er det muligt at blive klogere og finde solid forskningsbaseret råd om god ledelse. Ikke mindst takket være din indsats. Din viden om offentlig ledelse er enorm, og lysten til at dele den viden er endnu større. Du er bevidst om, at din forskning er vigtig for samfundet, og derfor brænder du for at formidle den på alle platforme. Som medlem af ledelseskommissionen har du været med til at oplyse regeringsapparatet om god ledelse i den offentlige sektor. Du underviser vores kommende ledere både på bachelor-, kandidat- og masteruddannelser. Du holder foredrag for borgerne i forsamlingshuse og på Folkeuniversitetet. Og ikke mindst skal du som leder af Kronprins Frederiks Center for Offentlig Ledelse her på universitetet, være med til at sikre, at den nyeste forskning fortsat
bliver formidlet direkte til de ledere, der står i spidsen for vores samfund. Det er en stor opgave, du har påtaget dig i en tid, hvor det kan være svært at trænge igennem det enorme virvar af holdninger og påstande. Men det er en meget vigtig opgave. Og med din viden og dit engagement er det en opgave, der nok skal blive løst til UG. Det er mig en ære og en fornøjelse at overrække dig Aarhus Universitets Jubilæumsfonds formidlingspris. Tak for indsatsen.